Vi skal nu se på beta-minus henfald. Sådan en atomkerne, den består jo af nogle nukloner. Der er de positive protoner, og så er det de neutrale neutroner. Og ved et beta-minus henfald, så sker der det, at en af de her neutroner bliver omdannet til en proton. Og det resulterer altså i, at den her kerne, den udsender noget stråling, og det er det, vi skal se på nu. Der er altså en af de her neutroner i kernen, som bliver omdannet til en proton. En neutron, det er jo en nukleon, så den har nukleon tallet 1, men den er ikke en proton, den har ikke nogen ladning, så protontallet sætter vi til 0. En proton, det er en nukleon, så den har nukleontallet 1, og det er også en proton, så ladningen eller protontallet, det er også 1. Se, når neutronen den omdanner sig til en proton, så her på venstre siden af reaktionspilen, så har vi altså en ladning på 0 elementarpartikelladninger. Protonen her, den har en ladning på 1 elementarpartikelladning. Så lige nu har vi altså ikke ladningsbevarelse. Den her ladningsbevarelse kommer ved, at der også bliver udsendt en elektron. Elektronen, den har et, eller det er ikke en nukleon, så den har altså et nukleontal på 0, og den har en ladning på minus 1. Så den bidrager altså med minus 1 elementarpartikelladning. Så vi kan se, at nu stemmer ladningen i hvert fald overens. Så er det lige det, at elektronen, det er en lepton. Leptoner, det er jo de her elektroner eller neutrinoer. Så på venstre siden, der har vi jo hverken elektroner eller neutrinoer. Så der er der ikke nogen leptoner. Så der har vi et leptontal på 0. Og nu har vi altså indført en elektron, så derfor har vi et leptontal på 1. På højre side. Det leptontal, det får vi bragt ned på 0, i det der også bliver udsendt en antineutrino. Så det her, det var altså en antineutrino. Så nu har vi altså vores reaktion med vores neutron, der henfalder til en proton, en elektron og en antineutrino. Lad os lige prøve at tage et eksempel. Kulstof 14. Kulstof, det har kemiske betegnelse C. Og det var 14, så der er 14 nukleoner. Det henfalder ved beta-henfald. Kulstof, det er også det 6. atom i det periodiske system. Så. Når kulstof 14 det henfalder, så kan vi se, at en af neutronerne i kernen bliver altså omdannet til en proton. Så vi har altså ikke længere 6, men 7 protoner i kernen. For nukleontallet, vi mister en neutron, så falder nukleontallet med en, så får vi til gengæld en proton, det vil sige, at nukleontallet stiger med en, så det vil altså være uændret på 14. Så kan vi se i det periodiske system, grundstof nummer 7, det er nitrogen. Så vi får altså nitrogen 14, eller kvælstof. Derudover så får vi altså udsendt en elektron og en antineutrino. Når vi ser på strålingen for beta-minus-henfald, så er det altså denne her elektron, som udgør den radioaktive stråling. Den her neutrino, den bliver også udsendt, så i princippet er det også en del af strålingen, men den vejer sig lidt, har ikke nogen ladning og fiser igennem det meste, så den på den måde bliver meget svær at detektere, og på den måde så gør den heller ikke rigtig nogen skade. Så derfor er det altså elektronen, vi koncentrerer os om, når vi ser på beta-minus stråling.